derude, og velkommen til en af mine mange Alexandras videodagbog. I dag, der skal det simpelthen handle om den tur, jeg var til i mandags til Vordingborg. Der var jeg ude og aflevere en masse uaffordrede ansøgninger. Og let's take it away. Ses lige om lidt. Men hej derude, og jeg får lyst til at sige godmorgen. Klokken er omkring 9, og jeg er, som sagt, tidligere sagt i introen, på vej mod Vordingborg. Ikke fordi jeg skal gå hele vejen derud, men hej, så er jeg på stationen og venter på mit tog. Jeg er en lille smule mopset, fordi man kan åbenbart ikke købe en billet til Vordingborg. Jo, det kan man godt, men så skal man bruge en maskine. Og den har lige stjålet 36 kroner fra mig, uden at give mig en billet. Så jeg er lidt pissed lige nu. Og det nytter jo ikke at spørge togpersonale, der ikke er her, når de ikke gider at hjælpe en ind i kiosken. Kom jeg endelig frem. Ah, det er så nu handler det bare om at komme rundt med nogle ansøgninger. Så I kommer ikke til at høre så meget fra mig, før jeg skal hjem af. Men I kommer til at høre, hvordan det gik og sådan noget. Så vi ses lige om lidt. Hej! Hej derude, så er vi nået så langt i fortællingen, at vi er nået til Vordingborg station. Efter den lidt besværlige rejse, jeg fandt heldigvis ud af det til sidst. Og endte med at komme med toget og afsted og sådan nogle ting og få mig en billet. Yes. Jeg tænker, jeg vil fortælle en lille bitte smule om, hvordan det gik. Det gik egentlig rigtig godt, vil jeg sige. Jeg kom ind i 16 butikker og fik afleveret 9 ansøgninger. Yes, og så når vi så langt, at jeg har været ude med alle ansøgninger. Der fik jeg ikke filmet så frygtelig meget, men I kommer her til at se et par skønne billeder af mig. Jeg tog ved gåsetårnet og også selve gåsetårnet. Når man nu er i Vordingborg, så skal man vel også lige have et par billeder med på vejen. Jeg nåede at være i 16 butikker, og så fik jeg afleveret 9 uaffordrede ansøgninger. Så det gik meget godt. Og så kom jeg tilbage igen til stationen, og så skulle jeg vente lidt der, og ja. Så er jeg kommet hjem igen til Næstved, og hold nu kæft, hvor er det dejligt at være hjemme igen. Jeg skal nok fortælle jer, hvordan turen gik, men lige nu skal jeg altså ud og have noget mad. Vi ses lige om lidt. Hej hej. Hej igen derude, så nåede vi til vejs ende med den her Vordingborg video. Jeg lavede den egentlig mest fordi, at jeg godt vil give jer et lille indblik i, som overskriften også siger, at jeg skulle ikke doven, jeg gør noget for at lede efter et arbejde. Det er normalt ikke noget, jeg snakker så meget om her på siden, men det fylder rigtig meget min hverdag, sådan med at skrive ansøgninger og sådan nogle ting. Men ja, jeg håber, I kunne lide videoen, og I muligvis vil give den et lille like, og ja, at I ellers derude vil have en fortsat god dag. Ja. Det var alt for den her gang. Husk at se med næste gang i Alexandras videodagbog. Hej.